Hej Serena. Hvad siger kylling? Hvad siger kylling? Siger han ah? Hvad siger kylling? Men det der for noget fjollet noget. Det tror jeg altså ikke kylling siger. Siger kylling ikke bak, bak, bak? Bak, bak, bak. Nej. Siger han Nej, kylling siger da bak, bak, bak. Siger kylling ikke bak, bak, bak? Nej. Hvad siger han så? Ja, kom så. Siger han hør? Hvad siger kylling? Nå. Men kylling siger ikke så meget mere. Nej. Det er lige meget så. Det er lige meget så.